Hej folkens, og velkommen til episode 2 af den danske Prisen. Episode 2, som sagt, det er blevet en serie. Så velkommen til episode 2. I dag skal vi bare mine i Superminen. Og som sagt, så slutter episoden, når vi har fået fuld inventory. Selvom man ikke kan få fuld inventory. Og der bliver alle så tippet til Start Mine. Det ved jeg ikke lige hvorfor. Det kan være der drop. Vi kan lige slå fly. Måske er der drop party. Alle dem der kan flyve, de flyver bare. Han fjerner sikkert hvis der er drop. Vi kan lige så bare hjælpe noobsene nu hvor vi er her. Så vi hjælper noobsene for den der brok. Noobsene skal have den der drop for noobsene. Og der er ham der auto Laursen, ham kan jeg ikke lide. Han har griefet mig mange gange. Drop. Opad. Jeg ved ikke hvorfor alle er her i YouTube. Jeg ved ikke lige hvad der sker. Hvor er fanden er MC overhovedet? Hvor er han egentlig? Undskyld, at det måske bliver en lidt kedelig episode. Den spørger, man kan få jail. Jeg tror bare, jeg går til... Wow. Kom, men fuld inventory. Og så er episoden slut. Jeg ved ikke, om vi skal have loot til. Jeg skal have okay, den er lidt for høj. Alt for høj. Jeg tror, den er omkring 10. Nej, så kan man ikke høre min stemme. 5. Ja, den er perfekt. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det kan jeg, og det lyder fedt. Ej, vi er ikke fyldt inventory, vi skal bare have rækken her og her. Undskyld, støj i baggrunden. Rip. Vi kan også lige skrive kit miner. Rip. Og så skal vi have kit over sammen. Vi laver det om, så vi skal bare fylde det her. Ellers bliver episoden lidt for kort. Og undre over pickaxe. Ja. Man kan næsten ikke. Og name Minecraft og name i virkeligheden. Så som sagt, jeg er i gang med at have lagt 3 episoder op af Blue Dog med Zip, og så første episode alene her. Vi kan lige sætte dem i perspektiv her nu. Nej. Det går ikke. First Emerald Blocks. Sådan der. Ja, det var fint.
Men som sagt, episoden her kommer også snart noget single player herindefra. Jeg gider ikke lige vise den, for jeg har bygget lidt. Undskyld larmen for spillet her, selvfølgelig. Wow, super. Sådan du køber ring, det gør du, jeg skal skrive buy. Hits. De er 2 hits. Rings. De er rings. Og den ring, jeg er med, okay, ikke få, så skal man fjerne straf og mute 75 kroner. Penge. Så 400 millioner, 100 millioner. Og hvis folk spørger, jeg er Warben, og I kan få lige lov at se mine, fordi det var jeg ikke sidste episode. Det ser sådan her ud. Og nu går vi til Warp. Super. Og når man er i den mine, så man får det meste bare gå. Men en af mine venner i T, det har han vundet. Videre, Leo. Daniel miner videre. Daniel. Og hvis I spørger fans Superliga, fans Spansk Liga og Superliga, plejer jeg nogle gange at sige. Siger jeg igen. Jeg ved ikke, om jeg stadig bare slet rigtigt. Og det er i Superliga holder jeg med Brøndby, kan jeg også lige sige. Og i den spanske holder jeg med Real. Og i den, engelske holder jeg med Leicester. Har jeg gjort helt gang. Jeg bukker. Som I kan se, har vi ret mange blogs. Og shop sponsoreret. Og shop sponsoreret. Vi skal bare lige record, og så de lige kan skrive hej. Men man er bare videre. Okay, jeg kan ikke sige det. Og Skywars, jeg ved ikke, om jeg skal uploade det, så skriv, om jeg skal uploade det. Hvis I skal uploade Skywars, så skal I skrive det ned i kommentaren. Hvis jeg ikke skal uploade Skywars, så skal I ikke skrive det ned i kommentaren, selvfølgelig. Best friend her. Og så... Nej, jeg kan ikke finde afsted den. Men det er Bioxen og bygge alt. I skal tjekke PH bygge alt ud, fordi jeg tager kan købe sådan nogle her. Ender fake. Har det på video. Køber lige hans pickaxes. Eller fordi sådan en Auden Stork. Har vi har lige købt alle hans pickaxes. Jo, jeg har sgu 456 millioner. Nej, 45 millioner. Jeg skulle da overdele med diamonds, random lord, XP roll, chest. Det der er ikke random. Det der. Lort, jeg kommer aldrig til at bruge det. Og det her rum, det viser jeg nu med at lægge frem, men jeg vil sige, i næste episode, der skal vi bygge, eller indrette. Vi skal bygge de her 2 vægge. Og vi skal selvfølgelig have lukket dem af, selvfølgelig ikke. Og så skal vi have fundet en hemmelig måde at komme herind på. Og det er selvfølgelig ikke at flyve, fordi så kan alle jo bare komme ind. Super og sådan noget. Så det skal vi selvfølgelig have fundet ud af. Fordi et super, de kan jo komme ind af det her hul. Og så flyve op her. Men hvis jeg lukker her, så kan de jo bare gå ind, og så kan de flyve op her. Men det finder vi ud af til næste episode.
Ellers så kan det godt være, at jeg bygger min shop og alt det der her. Alt det der finder vi ud af i næste episode. Jeg kan lige tage den her. Men jeg tror faktisk, jeg har det, jeg skal have nu. Vi mangler lidt, så vi går lige til Super Mine. Og episode 3 bliver nok, og 4 uploadet næsten lige under hinanden. Vi spørger lige MC Kid Pro. Ja, det er event. I dag eller i morgen. Og så kan jeg sige champions og alt muligt. Det er bare... Okay, jeg har det, jeg skal have. Jeg er endda mere. Så går vi til min sponsor. Eller PH-sponsor til YouTube. Så det er PH. Vi prøver bare at læse, om man har en. Det sælger ikke her. Og Jonas Juhl, han er trap. Man lægger. I skal aldrig sælge hos ham her. Han er fucking faggot. Han har en trap. Jeg tror det er her. Det er det. Men altså, han har den vildeste trap, så ikke selv her. I skal sælge hos Emil Val. Altså, I er selvfølgelig ikke tvunget. I må godt sælge hos trap og snyder og sådan noget. Det er bare selvfølgelig sikrest at sælge her på min oh my god. Vi kan lige donere til din shop. 60. Så Emil, hvis du ser den her video, så giv den et like, fordi vi gav dig dem der. Men så en rigtig flot shop, han har her. Meget dyrt glas. Så er det slut. Brut finale. Dab. Wow. Bill Lynch. Ja. Jeg tror, jeg er den eneste, der ikke ved, hvad det der blogs. Men det var alt for denne her episode af Valdemars på den danske Prisen. Og vi ses i næste episode. Vi slutter episoden af sådan her. Vi ses i YouTube i næste episode, som bliver uploadet lige om lidt. Hej YouTube.